Et nyt tiltag betyder nu, at private de kan låne direkte ud til små og mellemstore virksomheder, og det til en langt højere rente, end hvis de gik ind og satte pengene i banken. Flexfunding er basalt set en online auktion, hvor private de låner penge ud direkte til virksomheder. Og dermed så kan private, som har lidt ekstra stående på kontoen, og altså ikke synes, at de får rente nok i banken, i stedet for låne pengene ud. Og her der loves de altså et afkast på 6,8%. Så det lyder jo som en del mere, end man får i banken. Tine Fødsel, du er direktør i Flexfunding. Velkommen til. Tak. Jeg sidder lidt og tænker, hvis nu jeg lånte penge ud fra min konto til en virksomhed, så vil jeg gerne være sikker på, at jeg også kunne få dem tilbage igen. Hvad gør I for at sikre det? Jamen, man kan sige, at vi har lagt rigtig mange ressourcer i at få denne her forretning op at køre i Danmark, og derfor har vi selvfølgelig fuldstændig fælles interesser med de långivere, som vælger at låne ud gennem os. Og det betyder, at lige præcis det at kreditvurdere virksomhederne, det er noget, vi lægger uendelig stor vægt på. Så vi har dybe kreditkompetencer, og vi baserer os på alt det statistiske data, man kan stille til rådighed, plus at vi har dygtige kreditfolk indenover. Så det vil jeg slet ikke være bekymret for. Vi har som sagt fælles interesser med långiverne i denne her sag. Så det vil sige, at långiverne, de er måske sikrede, men så er der jo virksomhederne, de har jo haft svært ved at låne penge, har vi hørt under finanskrisen. Nu har de så en mulighed her, men så en rente på næsten 7%. Det lyder lidt højt. Hvor meget går de glip af der, må man sige? Jamen, man kan sige, at virksomhederne går sådan set ikke glip af noget, for virksomhederne de får en ny mulighed for at låne penge. Der er jo ingen tvivl om, at de små virksomheder i Danmark, de har haft det rigtig, rigtig svært de seneste år. Og selvom vi ser nu, at det måske letter en lille bitte smule, og krisen er ved at være over, så er det stadigvæk sådan, at de små virksomheder, det er dem, der har det sværest. Så vi stiller en ny mulighed til rådighed for små virksomheder, så de kan låne til at skabe vækst og arbejdspladser. Og man kan sige, at nogle af de virksomheder, vi allerede har hjulpet, de har faktisk fået billigere finansieringsvilkår, end de havde i forvejen. Og andre virksomheder, de har faktisk fået et lån via os, som de havde fået nej til i banken. Så på den måde, så har vi faktisk, så mener vi, at vi kan gå ind og hjælpe. Samtidig skal man jo være opmærksom på, at en undersøgelse fra Spar Nord, den viser, at danskerne faktisk har tabt 5,3 milliarder kroner i mistet købekraft hver eneste år de sidste 12 år ved bare at have pengene stående passivt i banken. De har reelt fået negative renter. Selvom vi ikke har set en negativ rentesats som et tal, så kan man sige, at resultatet efter skat og inflation, det har faktisk været negativt. Og 5,3 milliarder kroner hver eneste år, det er rigtig mange penge. Og hvis de penge i stedet for kan komme ud og arbejde for virksomhederne og de små virksomheder, som kan skabe vækst og arbejdspladser, så mener vi faktisk, at det her er et rigtig godt tiltag. Tak skal du have. Og så kan jeg lige nu fortælle jer, at om ganske få minutter, der fremlægger regeringen en redningspakke for landbruget, som altså længe har været efterlyst. Og der kan man selvfølgelig følge med her på TV2 News. På gensyn.